frem og tilbage. Så de forsøger i gang. Jeg tager lige nogle ordentlige sko på, tror jeg. Hey, skal jeg lige snuppe dig med? Ja. Det er der ikke nogen, der vil. Nej, det er ikke nogen, der ser. Nå, det er hyggeligt, hva'? Ved I, hvad for en der var den letteste vej af de her 3 veje her? Motorvej. Det ved jeg ikke. Mest motorvej. Er det motorvej, den der? Det ved jeg, det kan jeg ikke se. Ikke lige nu, Gitte. Jeg vil lige prøve at kigge på det bagefter. Mor, skal vi ikke godt til ham her med hjem? Han er alligevel ikke solgt. Ja, det er da ham, der er solgt. Nej, Er det ikke ham uden halsbånd? Nej. fordi ham uden halsbånd, han er frønhalvt. Man bare glemmer den. Det er jo ret i det nu. Men der kommer også motorvej derovre. Nå, det var lige... Nå, pas nu på... Altså... Men der er motorvej. Nå. Det er sjovt med mig, da. Bare hvilken vej skal kigge, om vi skal til den der. Og der er motorvej, og der er en motorvej derfra. 2500 og 1000. Det er bare ikke helt længere end der. Ligesom den der. Det er en Gitte, jeg kan godt lige... Ja, det virker. Det vil være en god motorvej. Ja.